Det var det, men der var roligt. Hvad fanden er det, der flyder rundt ud i vand der? En nyopstået ø, midt ude i Genervåg. Ja, man oplever sgu halv meget ind imellem. Nå, det var roligt. Ja, det må jeg sådan set være min. Det er mig, der opdagede den første. Det var da roligt. Jeg skal simpelthen rive sig løs på en eller anden sjov måde. Så ligger det herude og flyder. Det var da utroligt. Det har jeg sgu aldrig set før. Ja, ja, det er. Alting, det skal jo starte. Hold kæft, se sådan en kæmpe brandmand dernede. De lurer da sgu lidt over, hvad fanden det var for noget, det der. Men nu kan jeg da se det. Skulle jeg da have taget liggestolen med. Pragtfuld dag. Det er da helt vildt. Vi slukker det. For at få stilhed. Stille og roligt, så vågner det hele op.